Så. Først vil jeg gerne lige have, at du præsenterer dig selv. Okay. Jeg hedder Osan Turan og arbejder hernede i Torsegård inden for bolig social team. Og vi er ansat 4 medarbejdere til at passe 2.500 beboere. Så det er okay. Vi har masser at lave herude. Og grunden til, hvordan jeg kom hertil ind, det er, at de fandt mig faktisk. Jeg var den værste bølle, kan man jo godt sige, i Høje-Taastrup Kommune. Og det er 40.000 mennesker, og er den værste, ikke? Så det er ikke noget, man er stolt af, selvfølgelig, ikke? Men altså selvfølgelig, jeg fortryder sgu ikke det, hvad jeg har lavet. Jeg synes, det har altid været fedt og alt det der. Men når jeg nu tænker på det, selvfølgelig, så synes jeg, det er lidt over stregen, ikke? Yeah. Men så blev jeg altså ansat her på det her projekt. Eller jeg var selv projektet. Det skulle lige prøve at redde mig ud af det her, ikke? Ja. Og så endte med, at jeg blev leder for det her projekt nu, faktisk. Ja. Og hvad går det projekt ud på? Altså, primært, der har jeg mentor for nogle af drengene. Og sørger for at få jobs til dem, og altså er der for dem faktisk hele tiden, ikke? Ja. Hvor gamle er de drenge? Jeg har fra 12 til 40 år, altså. Okay. Det er en virkelig stort spring, men det er fordi, når man er her i boligområdet, så kommer der alle, og en, der ikke kan læse et eller andet brev, der ikke kan forstå det. Jamen, kan du lige læse det og forklare det? Jo, selvfølgelig. Ikke? Ja. Ellers kommer der en ud af, lad os sige, at han har fået en brev fra politiet, der skal læse, så han skal ud til et eller andet samtale i politikåren. Jamen, så hører jeg sig med der, for lige at høre, at han ikke skæver sig derinde, og eller modsat, eller det ikke presser ham for meget, ikke? Fordi jeg kender jo også en del i systemet, jo, ikke? Jo. Så... hvornår begyndte du at være kriminel? Jeg tror, jeg blev første gang fanget i 1989. Hvor gammel var du der? Der var jeg så været 10 år. Der blev jeg taget med at brække spilleautomater op. Så det var min første kriminalitet faktisk. Ja, og hvorfor blev du kriminel? Altså var der nogen, der pressede dig til at gøre de ting, eller? Nej, jeg tror det var mere kedsomhed. Altså du skal tænke mig, mine forældre, de havde forretninger og sådan noget. Og så, jeg var meget mere alene hjemme. Jeg tror, det var på en eller anden måde sådan en for at få opmærksom, du ved, ikke? Fordi altså, jeg var jo hjemme 15 timer om dagen, ikke? Altså, jeg har været i folkeskole i 10 år. Forældremøde, ikke også? Mine forældre har været her kun én gang på 10 år, ikke? For at se, hvad fanden han laver på skolen, ikke? Så... Og hvad sagde dine forældre til det? Altså, jamen, de vidste jo aldrig, hvad det lavede. Nej, okay. Fordi, du skal jo tænke på, når man er på gaderne i sådan en ung alder, så begynder der også at komme stoffer og det ene og det andet. Jeg rører meget hash, jo. Ja. Så når man ryger så meget, så får man også den der skizofreni, ligesom, ikke? Ja. Så når man kommer hjem, jamen, så er man en engel, og det er sgu da ikke mig, men det er sgu ham naboen, mand. Altså, kan du følge mig? Ja. Men lige sådan, man kommer ud, jamen, ved du hvad, man skal bevare den der hierarki. Så der var hele tiden gang i, fordi her er jeg, du ved, ikke? Ja, man skal sådan lige vise sig over for alle de andre. Lige præcis. Ja. Og, altså, så de gjorde ikke rigtig noget ved det, altså sådan, hvis de... Jamen, de vidste ikke. Nej. Altså, lad mig sige det på den måde, fordi men, det kunne da ikke aldrig drømme om, deres sønner render rundt og terroriserer området, ikke? Ja. Men jeg tror ikke, de vidste. Okay, men de blev ikke ringet op af politiet eller noget? Jo, selvfølgelig, altså. Når der blev ringet op, altså jeg fik jo konsekvenser, jo. Ja. Det er ikke det. Men altså, nu er jeg også sådan en menneske, der blev fanget 5 gange på en uge, ikke? Altså, jeg tror, at til sidst min far blev træt af det. Ja. Fordi... Så de var bare sådan lidt ligeglade? Til sidst blev det altså, nå okay, og der panser igen på døren, ikke? Altså, ja, okay. Du skal jo tænke på, at jeg har været måske indtil at blive afhørt 600-700 gange. Ja. Altså, når jeg kom op i en retssag, det var ikke noget med, jamen så har du gjort det her, og hvorfor har du gjort det? Nej, jeg havde 60 sager jo. Ja. Men så har du stjålet en bil, jamen så har du kastet sten, jamen så har du gjort det, altså. Kan du følge mig? Ja. Har du på noget tidspunkt, for jeg ved, du også har været lidt omkring noget bande og sådan lidt af hvert. Har du på noget tidspunkt været bange for dit eget liv? Nej, det har jeg ikke. Du skal jo tænke på, jeg har jo selv dannet min egen bande herude, som hed Vartos Lobos, det gale drenge. Ja. Og det startede faktisk med, at jeg så filmen, og sagde, hvad det er. Det skulle ligesom også jo, fordi
den måde tingene udvikler sig selv på film, og der var meget, vi så dernede. Så kan det være. Det danner vi sgu kraftigt. Så... Ja. Synes du dengang, at politiet var nogle røvhuller? Jamen, det synes jeg stadigvæk, de er. Ja, okay. Men altså, det er ikke det. Selvfølgelig er der også nogle af dem, der er stået. Ja, det er klart. Men sådan deres holdninger og sådan noget. Altså, jeg synes dengang, der var der meget mere frie tøjler, kan man jo. Altså, som jeg siger til dig jo også, altså, når jeg kom op i retten, jamen, så havde jeg 60 forhold. Men så fik man så lidt rabat, og altså, det var jo også bare drengestreger. Jeg har jo ikke gået ud og banke nogen ihjel, jo. Altså, det var mere drengestreger, ikke? Og så fik man lidt rabat og sådan noget. Altså, forhold til nu, altså bare du går og sparker ind i røven, så får du 4 måneder, ikke? Jo. Altså, reglerne er blevet meget strengere og strammere, end dengang jeg havde lavet kriminalitet, ikke? Jo. Så hvad synes du om politiet nu, altså? Altså, jeg synes, de laver deres arbejde. Selvfølgelig, jeg har den af for dem, og de sætter sig selv ud for alt fare og alt muligt. Men så er der også nogen, der virkelig magtmisbruger. Ja. Altså, jeg kan jo fortælle dig, hvor jeg blev anholdt, og jeg tror, jeg skal ind på stationen, så bliver jeg kørt ind på en skov, så spørger han, om jeg skal have staven eller et eller andet på den måde, ikke? Prøv at gøre mig bange. Hvor jeg siger til ham, prøv at røre du mig en eneste gang, man kommer hjem til dig, ikke også? Yeah. Så stod han helt mærkeligt i hovedet, men altså, der er jo igen det jo, hvis jeg ikke havde måske reageret på den måde, jamen så havde det jo så kørt på det der. Men altså selvfølgelig er der nogle svin engang med, men det passer bare deres arbejde, synes jeg. Okay. Ser du noget til den kriminelle verden nu, altså hvis der er nogle af dine gamle venner, der kommer hjem til dig og tror dig, eller din familie eller sådan noget? Har du bemærket noget til det, eller mærket noget til det? Altså, jeg har haft mine kampe med det her drenge, skal du tænke på, fordi lige pludselig var jeg en bandeleder. Stod for 99% af kriminaliteten i Taastrup, er lige pludselig gået over til staten og samfundet, der er mod den her bande her, ikke? Ja. Så du har sådan vendt dem ryggen, så? Lige præcis, ikke også? Og så det første, 5 år blev altså kaldt stikker, ikke? Indtil de fandt ud af, hallo, man, han er der for at hjælpe os. Altså bare på den anden måde. Ja. Fordi du skal jo tænke på, at alle de her drenge, jeg har været der for dem. Hver gang der har været en efter dem, jamen, så er det mig, man ringer til. Fordi det er jo min by, altså du kan ikke komme ind i min by, uden at jeg ved noget. Altså kan du høre mig? Ja. Så ellers har jeg aldrig nogensinde været bange for det her arbejde. Altså det har været en... Altså du skal også tænke på, drengene ved også godt, hvordan jeg arbejder, hvordan jeg har været også i min... Altså når jeg går selv på gaden her, de tror jo stadigvæk, jeg har ham der gangsteren for 10 år siden, ikke? Ja. Og de prøver også noget af, kan man jo godt sige, fordi... Altså en ting, det er lige meget, hvem jeg er og hvor gammel jeg er, jeg finder mig ikke noget pis. Altså det vil sige, hvis du træder på min sager, så træder jeg tilbage, ikke? Og jeg er ligeglad, hvem du er. Og når jeg har den holdning, og det ved alle herude, altså... Du skal tænke på, at jeg har også forbindelse til både rørerne, bandidos, altså vi har virkelig et stort netværk inden for det her, ikke? Yeah. Så vi kan være nemlig den der konfliktmægler her, ikke? For eksempel nogle gange, at nogle af drengene, så lapper de, så du stjæler ting fra nogle af de mennesker, man ikke skal stjæle. Yeah. Og så er der som regel altid også, de ringer til, hvis det er en fra Taastrup, der har lavet det, ikke? Så ringer de til altid til mig for eksempel, så siger de, jeg prøver en af dine drenge, de har lige nappet noget, det vil vi gerne have tilbage. Så inden ham drengen når faktisk til Taastrup, så ringer jeg til ham og siger, du hvad, venlig om at aflevere det der tilbage, fordi det er jo så godt, hvem du er. Okay, forstår du? Jamen, kan du så gøre det for mig, fordi nu kan han ikke se det jo, forstår du? Jamen, så skal jeg gå og så aflevere det her, eller hvad det nu der er, ikke også? Selvfølgelig, det er altså ikke en del af min job, det her, men jeg gør det sgu da, fordi jeg vil sgu da ikke have, at der er nogen, der lige pludselig kommer her og skyder. Jo. Nej, det er jo heller ikke fedt for dem, der bor her i området, lige som præcis. Bare vil have fred. Lige præcis, ikke? Hvad synes du, politiet gør nok for at stoppe kriminaliteten, eller hvordan synes du, politiet håndterer kriminalitet, altså sådan med bander og hash og stoffer og sådan? Altså, når man nu tænker på det, ikke også? Det har Christiania. Altså, det er bare basen, ikke? Og så prøver det at lukke alle de små pusher rundt omkring, altså. Luk dig for helvede Christiania, hvis du vil lukke ham her, gadepusher ved hjørnet, ikke? Altså, jeg synes, gadepusher vil det altid være, men når man har slangens hoved, den skal jo ligesom væk før, altså, ikke? Jo. Så synes jeg, altså, hvad gør de? Altså, det laver strammere regler og alt det der, men, altså, hvad fanden skal de gøre jo? Du skal jo tænke på alt de ting, altså de viden, som jeg går med, ikke også? En betjent, altså.
han ved måske ikke engang 10% af det, hvad jeg ved. Altså selvfølgelig ved han så nogle andre ting, som jeg ikke også ved, men vi er hele tiden et skridt foran end dem, kan man godt, altså på den måde, ikke? Jo. Har du nogensinde været i fængsel? Ja, et par gange. Vil du fortælle, hvorfor? Det var faktisk 31. december. Jeg havde fået fri på arbejde, og så går jeg forbi, Føtex. Og så kigger jeg igennem vinduet, så ligger der en palle smøger. Så det kan da ikke passe, du ved. Og fordi jeg er sådan en type, der kiggede ind ad vinduet stadigvæk, du ved, ikke? Så kommer jeg altså gående der, så ligger der en palle smøger, så går jeg om aftenen, og så ligger den der stadigvæk. Ved du hvad, dem napper vi lige. Så stiller vi smøgerne. Ja, alle får en boks, hvad sådan en store kasse i. Så en af drengene, idioten selvfølgelig, han havde en boks, der var åben. Så hvor der var løse smøger i stedet for kartonerne, så de har bare fyldt dem op. Men hans kasse, der var hul i den. Så der hvor vi har gået, der har han tabt en smøg. Du kender den tegnefilm med slikket, ikke også? Så politiet tog en pose, og så tog de smøgerne, og så vidste de godt den opgang, vi hørte til den opgang, ikke? Så vidste lige præcis, hvor vi var henne. Ja. Så blev vi taget for det, og så havde jeg været 2-3 måneder for det, og så er det faktisk. Ellers har jeg ikke. Overhovedet ikke. Og så har jeg jo faktisk vold mod tjenestemand et par gange. Som jeg siger til dig, jeg har aldrig været sådan en voldelig type, men systemet og politiet kunne jeg ikke lide. Det var mere mod dem, du ved, ikke? Ja, bare sådan for at gøre oprør. Altså. Lige præcis, ikke? Ja. Ellers var det slet ikke noget for noget. Hvornår stoppede du med at være kriminel? Eller hvorfor stoppede du med at være kriminel? Altså, først og fremmest, jeg var blevet træt af, det kunne mig, der blev anholdt. Lad mig sige det på den måde. Altså, hver gang vi i gruppen 20 stykker, for de andre ikke turde noget, jamen, så var det mig, der blev anholdt. Fordi der var der altid sagde, ja, fuck, jeg ikke. Jamen, så var det mig, der blev anholdt. Og så, altså selv min far sagde det, hallo, er der ikke andre på gaden, der bliver anholdt, ikke? Fordi jeg blev anholdt 5 gange på en uge, ikke? Men, ja. Ja, altså. Vågnede du bare op lige pludselig og tænkte, nej, det gider jeg sgu ikke mere? Eller? Altså, jeg tror, der var ikke mere udfordring. Nej, altså, det var ikke sjovere, fordi, som jeg siger til dig, jeg var på gaderne som 9-8 år, ikke? Så der var ikke noget, der var sjovt og interessant for mig på gaderne, synes jeg, på den måde. Fordi, som jeg siger, jeg har aldrig haft brug for penge på den måde. Så, og jeg har jo ikke sådan en, altså selvom jeg ligner sådan en voldelig type, jeg har aldrig en strafsag, der for vold, jeg har ikke tæsket nogen at komme ind for det. Men, nej, det tror jeg sgu ikke. Har du de samme venner, som du havde, altså før du blev kriminel? Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Altså, du har ikke mistet kontakten til nogen, fordi du er nej, det har jeg ikke. Det er blevet bedre, fordi, som jeg siger igen, mit netværk, den er jo rigtig stort, ikke? Så jeg kan bruge dem højre og venstre faktisk, ikke? Jo. Hvordan synes du selv, dit liv er nu? Det er sgu okay. Lidt kedeligt, men... Men altså, som jeg siger igen, ikke? Nu har jeg jo sådan en arbejde, du ved, hvor vores en dag er ikke sammen med den anden dag, ikke? Så masser af udfordringer også herude. Men det er vel okay. Har du sådan nogle episoder, som du husker meget specielt, eller sådan noget, som du kunne fortælle om? Men hvor jeg lavede hærværk og kriminalitet på den måde, tænker jeg. Altså, jeg lærte, der var noget faktisk, fordi jeg havde landet, som jeg siger igen, før tiden, der var jo ikke tag op på Tostegårdsvejen og sådan noget. Og jeg fandt ud af, hvordan jeg kommer helt op på taget, og så lukke efter mig, så er der ikke nogen, der kommer op. Og så brugte jeg faktisk et par timer for at bære sten op, helt op på taget, og så ringede til politiet og sagde, at der var et eller andet. Så når de kom, så smed jeg sten på dem. Og så vidste jeg godt, at politiet ikke kunne fange mig. Og så gjorde jeg det et par gange, og så lærte det noget, som jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg har lært det. For så står jeg op en dag deroppe, så kan jeg se, at politibilen kommer, og jeg er rigtig klar med hætter og huer. Så åbner jeg bilen bag, så er min far, der kommer ud af døren. Og så kigger han på mig, og han kan godt kende mig jo. Og så siger han et eller andet på tjøs, og jeg skal komme ned med den samme.
Jeg siger til dig, siden der har jeg ikke været op på den tøj. Så